Ja, tak. Forslaget handler om Norden som brobygger mellem I og U-land i de globale klimatforhandlinger op til mødet i Paris i 2015. Den bygger på, at de nordiske lande hver for sig og nogle gange også lidt samlet har en stærk indsats i de internationale klimatforhandlinger, selvom Norden er placeret i forskellige grupperinger internationalt. Så de nordiske lande er optaget af at få stærke beslutninger i de internationale klimaforhandlinger. Og Paris 2015 er sådan set det afgørende klimamøde efter fiaskoen i København i 2009. Det andet, det bygger på, det er, at de fleste nordiske lande har erkendt det for at have et højt niveau på ulandsbistand og have et godt forhold til ulandene. Det er, hvad skal vi sige, to af Nordens stærke positioner, som forslaget så handler om at koble sammen med de store diskussioner op til klimamødet i Paris. De store diskussioner er jo markante reduktioner af klimapåvirkning og finansiering. Og forslaget handler så om at opfatte Norden som en række lande, som er villige til at gå langt, som kan lave en brobygning til de lande blandt U-landene, som også er villige til at presse på for stærke resultater. Det er først og fremmest least developed countries, det er vulnerable countries, altså lande, der er sårbare og ligger i risikozonen ved klimaændringerne. Det er de små østater, og forslaget handler så om, at de nordiske minister på det her område holder møde med disse udviklingslande og prøver at få afstemt positioner og skabe det klima, som kan sætte et pres på de store udslipslande først og fremmest. Presset vil jo, som alle ved, i høj grad skulle gå på USA, men det skal også gå på Kina og Indien, og det er jo derfor, alliancen med U-lande er så vigtig. Forslaget handler så også om, at den grønne fond, FN's grønne klimafond, som er blevet er ved at blive gjort færdig til aktivitet, og hvor tre af de nordiske lande indgår i fondets styre, at der bygger forslaget så på, at Norden får en aktiv indsats, og vi ser også et perspektiv i samarbejdet med den nordiske udviklingsfond i forhold til FN's klimafond. Så det er jo et forslag, som skal igennem på nuværende tidspunkt, hvis det skal have en chance for at blive taget op af de nordiske ministre, sådan at en møderække eller møder mellem de lande, der er hårdest ramt, og de mindst udviklede lande og Norden, kan spille en rolle op til klimatopmødet i 2015.